Hjælpeorganisationen Mellemfolkeligt Samvirke sender hvert år flere hundrede frivillige ud til verdens ulande. Men ikke alle vender hjem med den oplevelse, de havde forventet og betalt for. Mellemfolkeligt Samvirkes løfter om arbejde, mad og rent drikkevand bliver i mange tilfælde ikke overholdt. Magasinet har talt med 2 frivillige, som i 2011 kom hjem med et negativt indtryk af deres ophold. Der er så mange ting i det, der er så irriterende, så man bruger ligesom også sin energi på, hvad for noget af det skal jeg blive mest rasende over. I februar 2011 besluttede Andreas Davidsen sig for at rejse ud som volontør med Mellemfolkeligt Samvirke. Rejsen gik fra Danmark til Honduras. Formålet med turen var at komme ned og arbejde frivilligt i en fremmed kultur under primitive, men sikre forhold. Turen kostede Andreas 30.000 kroner. Jeg havde snakket med mange, som havde været afsted med dem, som havde været glade for det. Og så laver de mere, eller siger de laver udviklingsarbejde. Man vælger på forhånd, om man vil lave undervise nogle børn i engelsk eller noget fodbold. Inden Andreas besluttede sig for at rejse med Mellemfolkeligt Samvirke, tog han til et af deres infomøder for at blive oplyst om forholdene. Magasinet tog til et tilsvarende møde på Hovedbiblioteket i Aarhus for at høre, hvad det var, Andreas fik at vide. Der sidder en koordinator i hver region, f.eks. en i Indien, som finder de her lokale familier, og så er det dem, der betaler familien for at have en boende. Ja, fordi jeg er vel sådan fattig i forvejen, ja, så hvis de ikke fik de penge, havde de vel ikke råd til. Nej, overhovedet ikke. Nej. Altså. Okay. Så de får... Så når man er sådan sikret, når man kommer derned, at de kan tage sig af en og sådan. Ja, helt sikkert. Til mødet forsikrer de altså om, at ens værtsfamilie tager sig af en. Det er dog ikke, hvad Andreas oplever. Men ja, så småt så begynder jeg mig at undre over, hvorfor der ikke er rent drikkevand. Hvorfor jeg får så lidt mad. Og hvorfor der sådan sjældent er strøm, eller det kommer og går i hvert fald meget uregelmæssigt. Hvad var det, du havde forventet? Hvad var det, blevet lovet? Som udgangspunkt havde jeg forventet, at jeg ville have strøm og rent drikkevand. Problemet var, at de værtsfamilier, man bor hos, de skal have nogle penge for at dække udgifterne. Og min værtsfamilie, ligesom mange andre værtsfamilier i Honduras, de fik ikke nogen penge. Det resulterer i, at Andreas bliver hasteindlagt med parasitter i kroppen. Desuden taber han sig 20 kilo i løbet af bare 2 måneder. Tilbage ved infomødet bliver der fortalt om det frivillige arbejde, der venter dem i ulandene. Der var nogen i Indien, Kilo Mette, da hun kom ned, så viste det sig, at hendes projekt blev blevet aflyst. Altså, det eksisterede simpelthen ikke længere. Det var sådan rimelig chokerende. Og så hun gik til 2 uger, hvor hun tidligere ikke havde noget. Det er så også lidt en skrækhistorie. Vi får altså at vide, at skrækscenariet for manglende arbejde er 2 uger. Alligevel har magasinet talt med flere, der har oplevet værre. En af dem er Jens Jakob Sigurdarsson, som tog afsted med en aftale om at arbejde med turisme i Honduras. Den aftale er dog langt fra virkeligheden. MS de brander det helt forkert, hvis man skulle sammenligne med det, som vi kiggede på, fordi at for den oplevelse, som jeg fik, da jeg læste på deres hjemmeside, det var, at det var, altså, at man kom ned og skulle lave noget seriøst volontørarbejde, og så stod, at man kunne regne med, at man skulle arbejde fra klokken 8 til klokken 5 om eftermiddagen. Og at, men altså, når jeg kommer derned, og så kunne jeg stå op klokken 8, og så være hos familien til klokken 6, og så spise noget aftensmad, og så gå i seng igen. Altså, det var sådan cirka, hvad det bestod af. Jens Jakob endte blot med at arbejde 1 dag ud af hele sit 3 måneders ophold. Det er samtidig også bare lidt surt, når man har betalt så mange penge for det, at det, så, altså, at det ikke er i orden. Fordi det virkede som om, de jo næsten ikke havde haft kontakt med hele Komokap. Og med, altså, det virkede som om, de bare havde skrevet en annonce i den gule side, og så bare fået en nødhjælpsorganisation igennem det, og ikke rigtig tjekket det ud. Andreas forsøger først at få hjælp fra Mellemfolkeligt Samvirkes lokale samarbejdsorganisation Komokap. Da det ikke lykkedes, beslutter han sig for at ringe til landekoordinator Troels Broberg hjemme i Danmark. Det opkald får Andreas heller ikke noget ud af, og til sidst forsøger han med en mail. Og så skriver jeg så en mail til Troels den 22. eller 23. februar, hvor jeg skriver sådan... Essensen af det, jeg skriver, er, at jeg er utilfreds, og intet fungerer. Jeg får ikke mad, jeg begynder at tabe mig, og jeg kan ikke lave noget, fordi Komokap ved ikke, hvad de skal sætte mig til at lave. Og Troels svarer, jeg tror 10 dage efter, jeg kan det ikke præcis, med et svar, jeg dybest set ikke kan bruge til noget som helst. Magasinet har besøgt Mellemfolkeligt Samvirke for at konfrontere teamkoordinator Lasse Jensen med, hvad man skal gøre, når tingene ikke fungerer under et ophold.
Han bliver som hovedansvarlig helt konkret bedt om at forholde sig til, hvordan man behandler en sag som Andreas'. Så jeg er lidt svært ved at gå ind i, hvad der er op og ned på det der. Jeg kan bare sige, at jeg synes ikke, 5 dage er uoverstigeligt lang tid. 5 arbejdsdage. Og det er faktisk 10 dage. Og jamen, så lad os sige 7 dage, der er en weekend imellem. Ikke? Det synes jeg ikke er uoverstigeligt. Hvis med mindre problemerne er så store, så skal man ikke sende en mail. Så skal man ringe. Men der er man ringe. Lasse Jensen vil ikke forholde sig til de konkrete sager, men understreger dog værtsfamiliens betydningsfulde rolle. Men altså, du mener så også, altså det er jo meningen, at de skal kunne forsørge dig familien. Ja, jamen, den er der ingen tvivl. Selvfølgelig skal de det, og der er slet ikke noget at snakke om. Selvfølgelig skal de have råd til at have penge til det. Der er jo afsat penge til, at familien får nogle penge til at have de ekstra udgifter. De får ikke alverden, fordi de skal gøre det, fordi de synes, det er sjovt på samme måde, som man har en udviklingsstudent herhjemme. Lasse Jensen medgiver altså, at nogle forhold skal være på en bestemt måde. Andreas mener dog stadig, at Mellemfolkeligt Samvirke løber fra ansvaret. Et eller andet sted, så ville jeg ikke have ønsket penge eller en chokolade. Det er ikke derude i. Men jeg ville ønske, at MS havde ligesom ansvar nok til at gå ind og sige, ja, Andreas, vi har ikke levet op til vores ansvar. Og så kunne de sige, det har du heller ikke gjort, Andreas, med de ting. Det vil jeg så sikkert være uenig i. Men jeg vil ønske, de turde at gå ind i dialogen med mig. Det er hele tiden det der med, at de vil ikke røre ved tingene, og de vil ikke forholde sig, og vi kan ikke, og har det sådan lidt. Jo, hvis I kunne det, inden jeg skulle afsted, og kunne være sådan konkret og gå ind i alle de her ting, så kan I det også bagefter. Det er ikke kun Andreas og Jens Jakob, der har været udsat for brudte løfter. Magasinet er bekendt med op til flere volontører, der har været udsendt under lignende forhold.